ruller, så gør jeg selv en tjeneste, I ligesom deler håret lidt op. Så hvis I starter, så kører I ikke trykke nålene ned i hovedet. Lad det ligge og hvile på. Og så kører I allerførst, hvor I gør den ene side færdig. Ja. Og så løfter I den. Og lægger den ned igen. Og løfter den. Og så kan I køre den diagonalt. Løfter den. Og diagonalt den anden vej. Og løfter den om bag til. På samme måde. Og man skal tage det hele. Det er ikke kun der, hvor man har fået... Hvorfor ikke bare stimulere alt? Jeg forstår. Ja, og så der, så tager I den anden side. Så lodret, vandret, diagonalt den ene vej, diagonalt den anden vej. Så man skal Og fire løfte den hver gang. Ja. Fordi hvis der I bare drejer den, mens den er nede i hovedbunden, så laver I ligesom pænt sår nede i hovedbunden. Men det duer ikke. Hvor længe vil du sige, Pernille? At man ruller. Ja. Altså jeg vil tælle 1 kasse øl, 2 kasse øl, 3 kasse øl, 4 kasse øl, 5 kasse øl. Du sidder, når du siger kasse. Det er 3 timer. Så det er 5 minutter i det hele. 5 minutter i det hele. Det tænker jeg. Kan du også lige fortælle, hvordan man lige renser den? Fordi det er der også Ja. nogen, der har spurgt til. Det er egentlig bare tænd fra hanen, så lunken vand, og så lad den skylle. Så den bare drejer rundt af sig selv, sådan 20 sekunder op, ryst, ned i tui igen. Så ikke noget med det der alkohol og kogende Ingen vand? alkohol, det er fine nåle, I arbejder med, så hvis der man begynder at putte sprit og diverse på den, så ruster jeres nåle.